Ja, men god aften her den 29. juni 2022 på et tidspunkt, hvor at vi faktisk står på et helt utroligt fantastisk tidspunkt i historien. Helga Sebler Roos har netop kommet ud med en ny Bretton Woods-appel, en indkaldelse til et ad hoc-udvalg for et nyt Bretton Woods-system her den 24. juni. Og for os, så der har været i Schiller-instituttet et stykke tid, så er det jo noget, vi har gjort mange gange før. Og de punkter, som hun går igennem i den her appel, er i virkeligheden også noget, som vi i de sidste knap 40 år, hvor vi har haft Schiller-instituttet, som har været et gennemgående tema, men som i virkeligheden også allerede var i gang inden da, i LaRouche-bevægelsen, inden at Schiller-instituttet blev skabt i 1982. Og den her appel, som Helga har udstedt, og som vi nu forsøger at mobilisere for at få folk til at skrive under på, forsøger at få en hel masse også, hvad man kalder vipper, folk, der sidder i institutionelle positioner, eller har gjort det, har en særlig ekspertise, at de også kommer ud og skriver under på den her appel og cirkulerer den her appel for at så at sige sørge for, at det bliver the talk of the town. Jamen det er simpelthen fordi, at det her, som vi har arbejdet for i over et halvt århundrede som institution i virkeligheden, og i knap 40 år som Schiller-instituttet, det nu er noget, som er ved at blive virkeligt, som kan realiseres, som ikke længere bare er idealistiske sværmerier, men som faktisk er ved at blive til en realitet. Og jeg vil bare som en kort introduktion til den her appel, bare nævne de 8 afsluttende punkter, som vi går igennem der, som omgående bør sættes i værk, som en baggrundsrefleksion også til det, jeg vil tale om, hvor vi egentlig står i verden er i dag. Og første punkt er en reorganisering af det bankerotte internationale finanssystem. Et nyt Bretton Woods-system til at overvinde fattigdom og underudvikling. Nummer 2, en konkursbehandling af de kommercielle banker. Og nogen, der har fulgt kendt os lidt længere tid, vil vide, jamen det er det, vi har kæmpet for i lang tid som en Glass-Steagall-banklovgivning. En adskillelse af kommercielle banker, normale banker, som har at gøre med realøkonomien, som skal fungere, eventuelt skal konkursbehandles, men hvor det er vigtigt, de er der fremadrettet og gerne skal være der med en eller anden form for indskudsgaranti, som man har haft det i USA siden Roosevelt, og som vi også har haft her, blandt andet i Danmark. Og samtidig også for at adskille normale banker fra banker, der bare bedriver ren spekulation, og som for den sags skyld meget gerne må gå nedenom og hjem, gå bankerot, som det så flot hedder. Men normale banker, dem har vi brug for. For det tredje, forbyd al handel med derivater. Forbyd spekulation i energi og fødevarer. Fordi den tilstand, vi nu har i dag, hvor at helt essentielle varer, som vi behøver for at kunne overleve, som for eksempel olie eller gas, fødevarer, korn, jamen det er i dag primært priserne på dem, og disse enorme fluktuationer i priserne er primært drevet af spekulation og ikke af tanken på, hvordan sikrer vi langsigtet, at der er nok til alle. For det fjerde, indfør et system med faste valutakurser. Igen, det er det, som det oprindelige Bretton Woods-system gjorde for igen at sikre, at stater har noget at regne med, at man også når man handler staterne imellem, er i stand til at planlægge økonomiske investeringer over lang tid. Og kommer der for store diskrepanser mellem disse faste kurser, jamen så finder man en mekanisme, hvor man stater imellem indimellem kan så at sige kan revurdere disse kurser, men man skal vide, hvad man har at regne med. For det femte, en reorganisering af landes og virksomheders gæld. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at en rigtig stor del af verden i dag er præget af og plaget af,
af de sidste mange årtiers vilde hvad kan man sige, absurditeter i det neoliberale system, som gør, at nationer er på konkursens rand eller er gået bankerot, og det går selvfølgelig ikke. Vi er tvunget til at have et system, som sikrer, at alle mennesker har en fremtid. For det sjette, i direkte opfølgning på det, oprettelsen af en nationalbank i hver af alle de mange forskellige lande i verden, således at nationer faktisk har en mekanisme til og en måde til at sikre skabelsen af kreditter til infrastrukturprojekter, til økonomisk opbygning osv. 7. Forhandling mellem nationalbankerne om langsigtede, lavt forrentede kreditter, infrastruktur. Det, som vi blandt andet har beskrevet i denne rapport fra Silkevejen til den nye verdenslandbro, og som man også finder blandt andet i Bælte- og Vej-initiativet. Denne appel, den kan I finde på vores hjemmeside. Det er meget vigtigt, vi får rigtig mange til at skrive under på den. Det er ekstremt vigtigt, vi får den cirkuleret overalt. Fordi det her, en reorganisering af det globale finansielle system, er ikke bare mulig, men det er også den absolut eneste vej at undgå et totalt økonomisk sammenbrud, en totalt økonomisk nedsmeltning. Dels i den vestlige verden, hvor man jo allerede, dem der følger med i det på børserne osv., godt kan se, at det ikke er godt, at der er ligesom et, ikke bare et fald, altså det er ikke bare sådan, at aktierne har det dårligt, og obligationerne har det godt. Nej, på grund af det stigende inflationspres, på grund af, at man ikke længere bare kan blive ved med at oversvømme markederne med likviditet, jamen så ser vi både, at aktiemarkederne er i kraftige fald, samtidig med, at vi ser, at obligationerne, både virksomhedsobligationer, statsobligationer osv., er i kraftigt faldende kurser. Samtidig med, at alle de andre bobler, vi har i økonomierne, som for eksempel boblerne i boligmarkederne rundt omkring, også kommer til at eksplodere, eller allerede er i gang, ikke eksplodere, det er måske et forkert udtryk, imploderes, falde sammen. Og det betyder, at enorme værdier simpelthen skal afskrives i løbet af meget kort tid. Og der er problemet så. Hvis det får lov til at ske på det nuværende vestlige finanssystems præmisser, så bliver det jo så til, at man siger, jamen så må de fattige, hvad enten det er de fattige i de enkelte nationer, eller det er de fattigste lande, så bliver det dem, der skal holde for, så må de jo bare sulte ihjel for at redde systemet. Og det går ikke, både af moralske årsager, både fordi, at verden så vil være i permanent kaos og krig i lang tid fremover, men også fordi, at hvis man forsøger at redde systemet igen og igen på den måde, så kan det ikke redde systemet. Der skal, som sagt, helt andre boller på suppen. Og de andre boller, det er at erstatte det neoliberale finansielle system med et kreditsystem i traditionen, i den bedste tradition, kan man sige, fra det, man blandt andet så i USA senest under Franklin D. Roosevelt, og som man rundt omkring i verden har set i forskellige udformninger, hvor når nationer har besluttet sig for, at nu måtte vi stå sammen om at bygge de fysiske rammer til at sikre ikke bare det nuværende samfunds opretholdelse, men også til, at vi kan få en langt bedre, verden for de kommende generationer. Som sagt, det her, det er noget, der er muligt nu. Mens vi her i Vesten jo, og der har været meget fokus på det her serie af topmøder, der netop har været først et EU-topmøde, så har vi netop haft et G7-møde. Nu er man så i gang med et NATO-topmøde, og hvor at hele retorikken på de her møder har været krig, krig, krig. Vi skal stå sammen. Det vigtige er, at vi holder sammen. Og hvad holder vi sammen om? Vi holder sammen om at gå i krig med Rusland lige nu, men selvfølgelig også i krig med Kina og alle andre, der potentielt set
i lighed med Rusland, kunne nægte at indordne sig under det vestligt dominerede internationale system, den såkaldte regelbaserede verdensorden, som man kalder det. Mens det har foregået, altså lige i optakten til det, så den 24. juni, så havde man så et historisk BRICS-topmøde, som fandt sted under kinesisk lederskab, hvor at de fem BRICS-lande, igen Brasilien, Rusland, Indien, Kina og Sydafrika, fik følgeskab af på dette top, på dette møde af Algeriet, Argentina, Kambodja, Egypten, Etiopien, Fiji, Indonesien, Iran, Kazakhstan, Malaysia, Senegal, Thailand og Uzbekistan, som var inviteret med i dette, man kan kalde et BRICS plus topmøde, for at diskutere, jamen, hvad er vejen frem ud af den nuværende internationale situation. Og i en meget kraftig, hvad kan man sige, en total kontrast til det, vi har set fra den vestlige side, jamen så var diskussionen, der fandt sted på BRICS plus topmødet, jamen det var fred gennem udvikling. Det var en ny, retfærdig økonomisk verdensorden. Det var, hvordan nationer kan samarbejde til det fælles bedste. Det var i princippet langt hen ad vejen den platform, som Schiller-instituttet har plæderet for i knap 40 år, og som LaRouche-bevægelsen har arbejdet med i over et halvt århundrede. Global Times, som det engelsksprogede kinesisk tidsskrift fra den kinesiske stat, kom ud den 24. juni med en artikel, en leder, som simpelthen hed to forskellige forslag til, hvordan verden skal regeres. Hvor de sagde, læs BRICS-erklæringen fra den 23. juni fra det her topmøde. Det, der er fremgår der, det er udvikling og samarbejde kontra det, som G7-landene og den regelbaserede orden fremfører, nemlig økonomisk kollaps og krig. Og hvor de direkte skriver, citat, menneskehedens fremtid afhænger i høj grad af, hvordan denne historiske dyst, altså mellem disse to modeller, slutter. G7 forsøgte at så splid mellem BRICS-landene, fortæller de så. Særligt forsøgte man at bryde Indien ud af BRICS-samarbejdet, men det gik ikke, som man havde ønsket sig. Verden, og særligt USA og Vesten, burde omhyggeligt læse budskabet fra det BRICS-topmøde, siger Global Times. Overfor BRICS, så har de vestlige lande har tre vigtige topmøder i rap her i form af et EU-topmøde, G7-mødet og NATO-topmødet. De sidste to, siger Global Times, er ledt af USA, og de står i en skarp kontrast til, hvad der foregik på BRICS-topmødet. USA og Vesten danner små kredse, bygger mure, etablerer hierarkiske lejre, mens emerging and developing countries, altså de kommende og udviklende lande, de er aktive fortalere for en sand multilateralisme, for åbenhed og inklusion, samarbejde og win-win resultater. Nogle i Vesten, siger Global Times, forsøger at portrættere BRICS som en anti-USA-alliance, men det er ikke tilfældet. Det virkelige spørgsmål er, at verden endnu en gang står ved en skillevej. Krig eller fred? Udvikling eller nedtur? Åbne op eller lukke ned? Samarbejde eller konfrontation? Disse spørgsmål er tankevækkende. Og det skriver Global Times, som sagt, i en meget klar analyse af, som ikke igen bare det kinesiske standpunkt, men som er også standpunktet fra stadig flere nationer rundt omkring i verden. Ikke bare BRICS, men en langt overvejende del af jordens befolkning.
Det, i den sammenhæng, så skal, det kan man så lige have i mente, at Argentina og Iran, de ansøgte i forbindelse med den her BRICS Plus-konference om medlemskab i BRICS, altså at de kunne være med inden direkte, som driver af den her proces, og mange, mange andre lande står klar til at følge efter. Over for det her, jamen så havde vi som sagt denne række af topmøder i Vesten. Først EU-topmødet, så G7-topmødet i Elmau i Tyskland den 26. til 28. juni, hvor man helt exceptionelt ud over USA og Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Italien, Canada, Japan og EU, som jo typisk er med til disse G7-topmøder, så havde man pludselig inviteret Argentina, Indien, Indonesien, Senegal, Sydafrika og så lige Ukraine. Men bortset fra Ukraine, nationer, som virkelig repræsenterer andre dele af verden, end det G7 normalt beskæftiger sig med. Og at som er lande, som man vil se et vist overlap også med dem, der var med i BRICS Plus-topmødet, hvor man så at sige har forsøgt at vinde disse lande over til Vestens standpunkt og forsøge at bryde dem ud af samarbejdet med BRICS. Det gik ikke særlig godt. Den her begejstrede exodus, som man havde håbet på, hvor et lande som Indien og andre ville sige, nej, men selvfølgelig, nu er vi så beæret over, vi bliver inviteret med, så selvfølgelig vender vi nu Rusland ryggen og gør alt, hvad I gerne vil have, kom ikke til at ske. Bare som en indikator på det, kunne man se von der Leyen, EU-kommissionens formand, som kom ud til pressen bagefter og sagde, ja, det var ikke, som vi havde tænkt os det, men selvom Putin nok kommer til at deltage i G20-topmødet, som Indonesien står for at arrangere, så er det for vigtigt for os at være med til, at vi kan boykotte det. Og planen var selvfølgelig, og det har det været længe, at man skulle få Indonesien til at fortælle Rusland, at Putin ikke må komme med, men sådan gik det ikke. Så har vi netop nu NATO-topmøde, hvor at linjen jo er klar. Rusland er fjenden. Vi skal bruge alle vores ressourcer på at forberede os på krig mod Rusland. Vi skal netop nu støtte Ukraine alt, hvad vi kan, sende alle vores våben og en masse penge til dem, således de kan kæmpe mod Rusland til sidste mand, og derigennem svække Rusland. Og så skal vi så forberede os på, at det er en efterfølgende konflikt, som vil være med Rusland. Vi skal øge NATO's udrykningsstyrker fra 40.000 mand til 300.000 mand. Vi skal begynde at opbygge arsenaler. Vi skal begynde at forberede den kommende langvarige konflikt med Rusland. Inklusive at USA så vil have baser og så videre i Polen, at man vil have et NATO-kontingent i Polen, noget polakkerne længe gerne vil have ønsket gennem længere tid. Og samtidig med det, at NATO nu ikke bare, altså igen, en gang for alle skal bryde med sin fortid som en forsvarsalliance, der kun må være på den nordlige halvkugle. Nej, nu skal vi have et globalt NATO, hvor at lande som Sydkorea, Japan og andre også kan være med til at føre krig internationalt. Og selvfølgelig det her NATO, som jo alle her har hørt om, så er man nu i gang med den 6. udvidelse af NATO mod øst, denne gang med Sverige og Finland. Altså den 6. siden Sovjetunionens opløsning, og det punkt, hvor det ville have været naturligt at opløse NATO. Og igen, Danmark marcherer jo trofast med i det her. Mette Frederiksen kom ud i forbindelse med NATO-topmødet og sagde, ja, selvfølgelig er vi med i det her, selvfølgelig vil vi gøre alt, hvad vi kan for at støtte Ukraine, fordi vi kan under ingen omstændigheder acceptere, at Rusland vinder i Ukraine. Jamen, Mette Frederiksen og alle I andre og alle dem, der sidder og tror det, de får at vide gennem medierne, så kan jeg så fortælle,
at Rusland vinder i Ukraine. De vinder til med så meget i Ukraine netop nu, at CNN rapporterer, at internt i Biden-administrationen, så er man godt klar over, at det virkelig går af helvede til for de ukrainske styrker, og at man aldrig nogen, at det Ukraine render rundt og snakker om, at de skal have alt deres territorie tilbage, det kommer ikke til at ske. I de britiske medier, og man skal huske på, at det er briterne, der kører den her krig, det kan godt være, at det er amerikanerne, der bidrager med musklerne, men det er, som de sagde tidligere, British Brains and American Brawl, altså det briterne, som tænker, og så er det amerikanerne, der gorillaen, der udfører det, de får besked på. I de britiske medier har der været sådan set en analyse, som siger, vi har et problem. Rusland vinder netop nu i Ukraine. Punkt nummer et. Vi skulle jo knække Rusland med de økonomiske sanktioner. Og summa summarum er, at disse mastodont-sanktioner, altså alle sanktioners moder, sanktioner, som man aldrig har oplevet det før, har ikke haft den ønskede effekt. Rusland er ikke blevet økonomisk tvunget i knæ. Der har ikke været en folkelig opstand mod Putin. Tværtimod står Rusland stærkt og samlet. Så punkt nummer et, de økonomiske sanktioner har ikke virket. Tværtimod har de faktisk gjort større skade på vestlige lande, end de har på Rusland. For det andet, Rusland vinder netop nu på slagmarken. Altså igen, vi har den her mærkelige situation, at vi hele tiden hører om, at Rusland gør dit og dat, Rusland bomber hid og did. Og på Ukraines side hører vi kun om, hvad der sker i civilbefolkningen, som om der slet ikke er en hær, der kæmper. Men det er der. Det, vi ser på slagmarken netop nu i Donbas, det er simpelthen den mest brutale landkrig, som vi har set siden. Det eneste, der kommer lidt i nærheden af det, det var Koreakrig. Alle de mellemliggende krige, også krige som Vietnamkrigen osv., var noget helt andet. Altså, det var noget med en masse luftbombardementer og så nogle soldater, der var nede. Men det, vi ser lige nu i Donbas, det er simpelthen krig på en størrelse, som jeg ikke rigtig har set siden 2. verdenskrig. Altså hære, der står over for hinanden. Hvor vi på den ene side har en ukrainsk hær, som har gravet sig rigtig, rigtig dybt ned, har en masse forsvarsværker, skyttegrave osv. Og så har vi så russiske styrker sammen med folk fra Lugansk og Donetsk osv., som på den anden side kæmper for at indtage disse områder. Og den ukrainske strategi fra begyndelsen har været helt klar. Det har været, jamen, vi skal lokke russerne ind i byerne. Vi skal sørge for, at det bliver kamp fra hus til hus. For jo tættere vi er på dem, jo mere skade kan vi gøre imod dem. Hvilket havde en vis effekt til at begynde med. Men efterhånden, som Rusland ligesom har fået strammet op på tingene, så er konsekvensen taget. Altså igen, hvorfor ser vi så mange bombardementer i byerne i Donbas? Jamen det er fordi, at den ukrainske hær forsvarer sig gennem byerne. Det er der, de er. Det er der, de gemmer sig. De bruger civilbefolkningen som levende skjolde, således at de på den ene side kan gemme sig bag befolkningen, og de ved, at russerne ikke kan lide at ramme civile unødigt. Og når Rusland så, den russiske hær, så angriber dem, jamen så kommer der store civile ofre, så ødelægges byerne, så ødelægges infrastrukturen i Donbas, hvilket man, hvad enten det så er i Washington, eller det er i London, eller det er i Kiev, man slet ikke har noget imod, at hvis russerne skal have det, så må det gerne være helt smadret. Når det så er sagt, så er den store grunden til, at Rusland vinder på slagmarken netop nu. Og jeg vil igen, vi har nogle udmærkede interviews med Richard Black, for eksempel, som jeg vil opfordre folk til at se, som forklarer, hvorfor at Rusland vinder krigen. Også Scott Ritter, den tidligere våbeninspektør og militæranalytiker, har været ude med en lang række meget brugbare artikler om,
krigens logik på slagmarken i Donbas. Og det, han går igennem og ligesom i detaljer viser, jamen det er, at forskel mellem Rusland og Ukraine frem for alt er ildkraft. At Ukraine, de bruger omkring 5.000 granater om dagen, nok til, at man ikke bare har opbrugt alt, hvad man havde af arsenaler liggende i Ukraine fra den kolde krigstid og frem efter, men at også alle de andre våben, man har fået tilført fra de andre østbloklande, der har ligget inde med gamle arsenaler, som de har sendt til Kiev, til Ukraine, at det er efterhånden brændt af. Men over for det står der så en russisk her, som har 50-60.000 granater, de bruger hver dag. Altså et forhold på 1-10. En 10 gange større ildkraft fra russisk side i forhold til Ukraine. Og ikke nok med det. Russerne har også den fordel, kan man sige, at de har systemer, der kan afskyres på længere afstand. Og det vil sige, at krigen er foregået sådan i Donbas, at man fra russisk side bomber de ukrainske forsvarsværker sønder og sammen. Således, at når der kun er ruiner tilbage, så rykker man frem, og så indtager man et område, og så begynder man forfra. Med det resultat, igen, tallene er svære at få, fordi at man holder dem skjult. Scott Ritters vurdering er, at for hver russisk soldat, der dør, dør der 10 ukrainske. Og det er uholdbart, fordi nu er vi ved at være derhenne, hvor at gennem det, der er foregået indtil nu, jamen så alle de trænede soldater, man har på Ukraines side, de er efterhånden ved at være brugt op. De er simpelthen slidt ned, enten psykisk, eller også så er de simpelthen døde, eller såret af kamphandlingerne. Og det gør, at dem, der så kommer ind og skal fylde hullerne, jamen det er Søren Slagter, som lige har fået at vide, at han skal melde sig under fanerne, så kommer han hen, så får han måske et par dages våbentræning, og så kan han godt gå frem til fronten. Og han har selvfølgelig ikke en jordisk chance for at overleve i det, der foregår. Så det, og det er baggrunden for, at man så siger, jamen, vi, Vesten, skal sende mere ammunition, mere ammunition, mere flere våbensystemer, fordi det, man har, er blevet smadret. Og problemet er så, at indtil nu har man fra Vestens side både sendt våben og ammunition, der følger med. Men nu er vi ved at være derhenne, hvor at de vestlige lager faktisk er ved at blive værre brugt op. Det, som Ukraine har på deres ønskeseddel, hvis man skulle levere, det betyder det simpelthen, at hele USA's våbenarsenaler og ammunitionsdepoter skulle tømmes og sendes til Ukraine. Og det er selvfølgelig uholdbart, for både i USA, men også i lande her i Vesteuropa og Østeuropa, så vil man jo også trods alt gerne have noget til at kunne forsvare sig med fremadrettet, hvis der nu skulle være behov for noget. Og som Scott Ritter siger, problemet NATO har, det er, at gennem at man har sendt alle sine våben til Ukraine, hvor de til en høj grad er blevet smadret af russiske bombardementer, så har NATO ikke noget. Det er ikke engang et spørgsmål om, at Rusland er ved at besejre Ukraine. Rusland er ved at besejre NATO i Ukraine. Og NATO består i en situation, hvor at selv NATO-land, så siger man Estland, Letland og Litauen, vi er bange, nu skal I hjælpe os. Jamen, man har ikke ammunition at forsvare sig med. Hvis man står i en landkrig over for Rusland, så hvad skal man så gøre? Det kan godt være, at man så har nye NATO-soldater, men hvis de ikke har noget ammunition, så er det godt nok svært at vinde krig. Og problemet er, den her ammunition, som er i mange tilfælde noget, som ikke er blevet produceret i mange, mange år. Som man siger, i Storbritannien snakker man meget om, vi har brug for en krigsøkonomi nu. Vi er tvunget til løbende at kunne producere det ammunition, der er behov for, men lige nu kan vi ikke. Selv når det danske forsvar bestiller ammunition, så kan det tage 2 eller 3 år, før vi får noget af det. Så også på den konto har Rusland i den grad fat i den lange ende i krigen i Ukraine.
Og siger spritterne, så er der jo den tredje del af fortællingen, nemlig, hvad sker der i resten af verden? Og der går det frygteligt dårligt. Resten af verden køber ikke Vestens fortælling om, hvad der foregår. Resten af verden vil ikke vende ryggen til Rusland. De ser, hvad der foregår, og Vestens krav om, at man nu skal sanktionere Rusland og gå imod Rusland, som en frygtelig dobbeltmoral fra Vestens side. Så man kan sige, man er også fra Vestens side i gang med at tabe verden. Så det her har selvfølgelig konsekvenser, og det her er noget, som vi kommer til at se også på den meget korte bane, så begynder det her at spille ud, at man kan ikke bare ignorere problemerne, man kan ikke bare blive ved med at sige, Ukraine vinder, Ukraine vinder, Ukraine vinder. Jo, det kan man godt, men ingen tror på det, og det bliver sådan lidt komisk ærlig efterhånden. Oven i det kommer så konsekvenserne af disse sanktioner, som man har indført, som specielt for Europa er katastrofale. Altså igen, det her med, at Rusland er i gang med at lukke ned for gassen, det, eftersom at krigen begyndte, efter at vinteren var forbi, så kunne man jo godt leve med det. Men problemet er, at nu er vi i den lange, lange periode frem til næste vinter, hvor at alle gaslagerne skal fyldes op, hvis der skal være gas i EU til næste vinter. Og lige nu bliver de ikke fyldt op. Det betyder, hvis ikke man der gør noget, hvis Rusland lukker for gassen, jamen fra tysk gasforening, så at sige, dem der står for distributionen af gas, siger de direkte, de regner med et 12% fald i økonomien, hvis Tyskland skal leve uden russisk gas. Og det er ikke noget, der først kommer til næste vinter, fordi hvis vi allerede nu kan se, at gaslagerne i Europa ikke bliver, i EU ikke bliver fyldt op, jamen så må man allerede langt inden vi når frem til vinter, begynde at rationere gassen, således at folk ikke skal fryse alt for meget til vinter. Så det her er katastrofalt for Europa, og det kommer oven i en situation, hvor vi jo har stigende inflation og alle de her andre finansielle nedsmeltninger. Så Europa er enormt presset, og frem for alt Tyskland, det økonomiske lokomotiv i EU, kan man sige, er i den grad presset, fordi de om nogen kan ikke undvære den russiske gas. Der er ingen måde at få erstatning. Man kan ikke transportere den et eller andet sted fra. Det er simpelthen fysisk umuligt. Selv i USA begynder det faktum, at benzinpriserne er blevet fordoblet, selvfølgelig at kunne mærkes. Og igen, oven i de finansielle nedsmeltninger, som rammer meget bredt. Altså, og der er mange af de her ting, som er absurde. Sådan noget som hele kryptomarkedet, bitcoin og alle de andre kryptovalutaer, som kollapser lige netop nu. Jamen, det har da konsekvenser, fordi der er en masse almindelige mennesker, som er blevet narret til at sætte penge i det her. Og i mange tilfælde, så er der mange investorer, som gør det for lånte penge. Og det er også i gang med totalt at smelte ned. Så selvfølgelig får det konsekvenser for, man kan sige, fattige mennesker har jo nok ikke så meget at investere i det, men det betyder, at der er brede lag også af middelklassen, og måske også lidt højere op, som vil stå, som står med nogle, og ser en masse værdier gå op i røg. Og hvor at det selvfølgelig er tilfældet, aktiemarkedet og alt det her, det går op, det går ned osv., så Lyndon LaRouche havde i en af sine præsidentvalgskampagner et fantastisk godt billede på, hvordan man må se det her. At han simpelthen tog aktiekurserne under sådan en nedsmeltning og sammenlignede det med en hoppende bold. Altså hvis man tager en gummibold og sender afsted, jamen den hopper op og den hopper ned. Men hver gang den kommer op, så kommer den ikke lige så højt op, som den gjorde sidste gang. Og så har man ligesom, hvordan det hele sakker sig ned efter. Og igen, ufattelige finansielle værdier går op i røg, og fordi de her finansielle værdier også er koblet til den fysiske økonomi på forskellige måder, så får det enorme konsekvenser. Så der er lagt op til en winter of discontent, som også var et udtryk, LaRouche brugte mange gange, altså en utilfredshedens vinter, men som selvfølgelig har historiske referencer i den amerikanske i USA,
Altså et tidspunkt, hvor at det simpelthen bliver for meget for befolkningen, hvor at den siddende elite ikke er i stand til at levere, hvor det bliver klart, vil kineserne sige, at de ikke har himlens mandat mere. Og det er tidspunktet, hvor man får revolution på forskellig vis. I Europa, altså igen, kan I huske de gule veste. Det var sådan en lille stigning i benzinpriserne. De stigninger, man ser, ikke bare i benzinpriserne og dieselpriserne osv., men på fødevarer, på alt, hvad man behøver for at kunne overleve, er så enorme, at det selvfølgelig har helt overskuelige politiske konsekvenser. Altså, vi har lige set et parlamentsvalg i Frankrig, hvor at, de fleste vælgere gik slet ikke hen og stemte. Alligevel kunne Macron ikke samle flertal bag sig og har en meget uholdbar situation. Og det samme gælder for alle andre lande, inklusive Danmark, hvor vi jo også ser, at jamen nu har man Inger Støjberg som en slags dansk version af Donald Trump, forstået på den måde, at det, at hun connecter med dele af befolkningen, deres utilfredshed kan de, føler de, at hun forstår. Derfor så synes de nu det på tide ligesom at sige til eliten i København, vi er trætte af det der, vi har noget andet. Og når man så kommer slæbende med, jamen, det kan I da ikke mene, det her er jo ikke ansvarligt, og så siger de, hvad er ansvarligt? Det, som vi får fra ovenfra og ned efter, det er ikke ansvarligt. Se, hvad det har skabt af problemer. Derfor så behøver vi ikke længere lytte til jeres definition af fornuft. Og så noget kan selvfølgelig gå rigtig mange forskellige veje. Det er ikke for at give en støtteerklæring til Inger Støjberg på ingen måde, men man skal forstå, at det vi står med i Danmark, lige så vel som i de fleste andre vestlige lande, er en disintegration af hele den politiske struktur, fordi at det system, det sætter værdinormer, vi har, har spillet fallit, og at den vestlige elite ikke har været villig til at tænke om. Altså i 2007-2008, da man skulle have skabt, ligesom taget konsekvenserne af, at systemet har spillet fallit og skabt noget nyt, så sagde man, nej, det gør vi ikke. Vi oversvømmer finansmarkederne med billig kapital, så skal det nok gå alt sammen. Så man har nægtet at lave noget om, og derfor står man i en lang, lang, lang dybere krise nu. Og hvor der jo så er nogen, og det er det, som er meget farligt, som siger, nå ja, men så kan vi jo så at sige, begrave kriserne i en større krise. Nu går vi i krig med Rusland. Og det er selvfølgelig baggrunden til, at man startede den serie af eskalationer, der førte derhen, hvor Rusland følte, at de ikke havde noget andet valg, end at gribe til våben, så at sige, for at forhindre, at man fik et angreb den anden side fra. Altså igen, set i en russisk optik, og det skal man bare vide, hvis det koster 50.000 russiske soldater at løse det her problem, så er det, man holder det op imod, det er, at sidste gang, hvor vi lå tyskerne og de andre marchere ind i Rusland, så kostede det 27 millioner døde. Og det kommer vi ikke til at acceptere en gang til. Det her, igen, vi er allerede på et punkt, hvor vi ser, at i Vesteuropa, at alle disse, nu skulle man jo klimatiltages og alt det her, vi skulle have haft, jamen det begynder allerede at ligesom blive skubbet lidt til side, fordi nu kommer man, og det vil vi se mere og mere. Vi har et akut spørgsmål, hvordan pokker overlever vi vinter? Hvordan sørger vi for, at der er energi nok til at holde os varme, til at holde industrien i gang? Tyskland er allerede begyndt at genåbne deres kulkraftværker. På den positive side, kan man sige, kernekraft vinder frem. Det tager så bare noget tid, før man lige bygger nye kernekraftværker og får dem op og køre og får strøm fra dem. Og i det her, så er der så et underliggende spørgsmål, som alle også bør stille sig, også i Kongeriget Danmark. At nu er der tilsyneladende en national konsensus om, at vi skal bruge rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Nogle snakker 18 milliarder kroner, men det kan blive meget, meget højere. Til at opruste for at føre krig mod Rusland. Føre
give støtte til Ukraine, føre krig mod Rusland, og så er det, at man skal spørge, jamen er det at føre en krig mod Rusland, som vi ikke burde have i det hele taget? Vi burde have samarbejde i stedet for konfrontation og krig. Er det vigtigere end sundhed og uddannelse og den almene levestandard og den fremtid, som vores børn skal have? Vi er i en farlig situation, fordi der er stemmer i Vesten, som siger, jamen, den eneste vej ud af det her, det er hele tiden, at ligesom, vi skal gå all in. Så skal vi sige til Rusland, hvis ikke vi stopper det her, så tager vi en lille atomkrig. Forsøger, måske tænker man at bluffe sig igennem til det. Over for Rusland, over for Kina, så kan I lære det, kan I. Og det vil selvfølgelig ikke fungere, fordi hverken Rusland eller Kina vil lade sig bluffe af det. Og der er jo så en reel fare for, at vi får en atomkrig, som lægger jorden øde, som udrydder menneskeheden. Og det er vores opgave at sørge for, at det ikke sker. Det er vores opgave at sørge for, at vi i stedet for gør det indlysende, at den brede utilfredshed, der er med, hvordan tingene går netop nu, i USA, i Europa, rundt omkring, at den i stedet for kanaliseres hen til at sige, jamen vi skal da samarbejde med BRICS-land. USA vil være en perfekt partner i BRICS, de hører med ind i klubben i virkeligheden. Hvis man bare lige lægger det der kolonitankegang til side. USA blev jo selv skabt i et opgør og i en løsrivelse fra det britiske imperium. Så hvis de tager den del af deres tradition, så passer de i den grad ind i klubben. Problemet er, at i det sidste lange stykke tid, så har USA de facto været en gorilla, som har handlet på vegne af det, der tidligere var den britiske imperium, for at undertrykke dissidenterne rundt omkring. Men kan USA igen komme tilbage til den harmoni, der er mellem det, der er godt for USA's befolkning og det, der er godt for resten af verden, så vil det være naturligt at samarbejde med BRICS, med Bælte- og Vej-initiativet, med Kina, for den sags skyld med Rusland osv. Og det samme gælder i den grad for Europa. Det er værd at huske på i det her. Rusland kan overleve uden EU. Kina kan overleve uden EU og USA. Men EU og USA kan ikke overleve uden Rusland og Kina. De har fat i den lange ende. Rusland sidder på en enorm mængde råstoffer, som hele verdensøkonomien i den grad har brug for. Kina sidder på et gigantisk produktionsapparat, som hele verden i den grad har brug for. Og derfor er der kun en vej, og det er som sagt, ændre systemet, gå væk fra konfrontation og krig over til samarbejde og til samarbejde nationer imellem til fælles udvikling af hele verdensøkonomien til gavn for hele jordens befolkning. Og i den sammenhæng, så er det altså ikke Rusland og Kina, der truer. Det er ikke dem, der har skabt denne konflikt. Det er Vesten. I modsætning til disse fortællinger, man har, de her narratives. Altså lige nu i USA kører man jo et stort ting om det her med kuppet den 6. januar. Hvordan? Der var ikke et kup den 6. januar. Den regeringen blev ikke sat fra magten. Men der var et kup i Kiev i 2014, hvor man satte en folkevalgt præsident fra magten og indførte det her ideologisk baseret ukrainske nationale system, som man kalder det, altså nazisme, fascisme og andre, der kalder det, som har regeret og skabt hele den krise frem til det, vi står med i dag. Men som ikke ville have været muligt, hvis man ikke hele vejen fra 2014 frem, fra vestlig side, fra NATO side, fra NATO-lande, som for eksempel Danmark, havde været med inde og træne den ukrainske hær og arbejde med de ukrainske soldater og bevæbne Ukraine med det formål, at Ukraine kunne gå i krig med Rusland og med de her oprørske elementer østpå, som nægtede at acceptere den her ukrainske fascisme, nazisme, nationalisme, hvad man nu vil kalde det.
Det her er et fantastisk tidspunkt. Det er farligt stadigvæk. Det her kan gå rigtig, rigtig galt. Det er også samtidig tiden, hvor det, vi har arbejdet for, som sagt, som en bevægelse i over 50 år, faktisk kan blive realiseret. En global renaissance, en global økonomisk opbygning, som allerede er i gang. Altså hvis man ser på den transformation, der er foregået i Kina i de sidste 40 år, er det helt utroligt. Og det kinesiske bælte- og vejinitiativ breder sig ud rundt omkring i verden. Og hvis Vesten ville gå ind som en partner i den form for global økonomisk udvikling, jamen så er der ingen grænser for, hvor langt det her kan gå. Så det er vores opgave, så vi skal have folk til at være aktive med Schiller Instituttet, til at bruge den her appel, vi har som et sidste redskab i værktøjskassen, til at gå ud, snakke med folk, tage den virkelige diskussion om, hvad der foregår og hvad der skal ske, og sørge for, at vi får de løsninger, som der findes og som vi repræsenterer, sørge for dem, for dem i cirkulation mest muligt. Så det var det, jeg har forsøgt at holde mig kort. Jeg tror nok, Michelle vil sige, at jeg ikke var kort nok. Men med de ord, så synes jeg, at folk skal være velkommen til at komme med input og spørgsmål og hvad de har at sige. Ja, jeg vil bare sige noget. Mange tak, Tom. Tak for spændende indlæg. Og vi vil gerne udgive programmet på YouTube. Så dem, som gerne vil sige noget, så er I velkommen, hvis I helst vil skrive noget, et skriftligt spørgsmål, som jeg kan stille til Tom, eller et skriftligt kommentar. Så brug chat-funktionen, men send det ikke til alle sammen, send det bare til Michelle, og så vil jeg læse den op. Så værsgo, hvis det er nogen, der har spørgsmål eller kommentar. Mens vi venter, den nye initiativ med et nyt Bretton Woods system, et nyt Bretton Woods kreditsystem, det er baseret på, hvad vi skal til for at rette op på det økonomiske. Men kan du sige noget bare, hvordan hvordan den sammenbrud, vi ser i økonomien, hvordan det påvirker, at vi nu har krig? Hvad er forbindelse mellem den økonomiske sammenbrud og at vi har den nuværende krig, men også mulighed for endnu at være krig? Altså jeg vil opfordre os til, måske Richard Black har sagt noget om det, vi har også haft forskellige andre ude på vores hjemmeside, som ligesom har gået igennem baggrunden til det her. Altså kort sagt, så er det sådan, at grunden til, at Rusland startede denne særlige militære operation, det var, fordi de følte, de ikke havde andre veje. De har igennem lang tid set, hvordan man fra Vestens side, fra NATO, via Ukraine i høj grad, men også med denne vedvarende ekspansion af NATO, som man egentlig havde lovet, da Rusland i sin tid gik med til, at Tyskland, Østtyskland skulle blive genforenet med Vesttyskland, og at man for den sags skyld, at det også kunne komme med i NATO, så fik man jo garantier om, at NATO jo ikke ville udvide sig mod øst. Og det har man jo så bare gjort igen og igen og igen. Og prikken over i'et var, når man fra vestlig side sagde, nu laver vi et kup i Kiev, nu vender vi Ukraine mod Rusland. Og man samtidig i løbet af de sidste, siden 2014, så har forberedt Ukraine til at kunne gå i krig med Rusland. Og så sagde Rusland, nu er det nok, nu er vi tvunget til at handle. Så lige igen, hvorfor traf man lige beslutningen om, at det skulle være lige nu? Jamen, der er jo historisk typisk et sammenfald med, at når en, som man også kan se med andre krige i historien, at når man begynder at miste grebet, den normale kontrol, man har over verden, så er der mange
i eliten, som siger, jamen så ikke den danske elite, glem dem, men altså i den britiske elite på et lidt højere plan, som siger, jamen så sætter vi det her i gang, så skifter vi dagsorden. Altså lidt ligesom efter Berlinmurens fald, hvor alle tænkte, nu skal vi samarbejde om udvikling, og så gik det ganske kort tid, og så havde vi krig, så havde vi både Balkankrig, og vi havde Golfkrig, og det hele gik pludselig op i noget helt andet. Pludselig så var det det, der fyldte. Og på samme måde, så det faktum, at det vestlige finansielle system, det monopol på magten, man havde haft gennem det system, i takt med, at man mister kontrollen, i takt med, at det er ved, at man ved, at det går under, jamen så er der nogen, der siger, jamen så rykker vi på den anden front, så skaber vi krig. Så det er, altså igen, som det også er blevet nævnt fra forskellige sider, og som kineserne nu til en vis, altså læs mellem linjerne på det, de siger, hvad er det her drejer sig om? Drejer det her sig om Ukraine? Nej, det drejer sig ikke om Ukraine. Det drejer sig om, at resten af verden, specielt dem, der har muskler til at gøre noget, Rusland, Kina, de skal indordne sig vestens diktat. Vest, og de fleste folk vil sige, men det betyder, siger USA, det er rigtigt i den forstand, at hvis USA ikke dikterer det, så kan det jo ikke, så er der ligesom ikke muskler til at gennemføre det. Men det er ikke i USA's interesse, det er ikke USA's politik som sådan, det bliver lavet i London, det bliver lavet i Storbritannien primært. Så dem, der udfordrer den her, og det er jo, hvad Kina og Rusland gør. Og meget eksplicit, igen, allerede inden Rusland gik ind i Ukraine, da man åbnede de olympiske vinterlege i Beijing dagen før, havde man jo det her møde mellem Putin og Xi Jinping, hvor man annoncerede den her nye doktrin, hvor man simpelthen gik ind og sagde, nu samarbejder vi om at sikre en ny verdensorden, hvor vi ikke længere accepterer en unipolær verdensorden, som kan diktere, hvad der skal foregå, men hvor vi har en multilateral verdensorden, hvor alle kan være med at give deres input. Det gjorde man. Og igen, det er i det lys, man skal se, hvad er det, der foregår? Hvad er det, Rusland har gang i? Jamen, de har sagt, vi vil ikke indordne os vestlig diktat. Og så vidste man jo godt, at hvis man ikke ville det, så ville Vesten komme med alt, hvad de havde mod Rusland. Hvilket man jo også har gjort økonomisk, med økonomiske sanktioner osv. Og så har man sagt, jamen det må vi tage, fordi vi må gøre noget ved det her. Og samme årsag, Kina kommer selvfølgelig til at bakke Rusland op, og det gør Indien også, det gør en stor del af resten af verden også. Fordi for det meste af verden, så har den her herlige tid, hvor Vesten har dikteret det hele, ikke været særlig god. Det, der har været godt, har ikke været på grund af Vestens diktater. Det har været det, man selv har fundet ud af uden for de rammer. Men det, Vesten har stået for, har ikke været til verdens til gavn og nytte for det meste af verden. Det har været til gavn og nytte for en meget lille, eksklusiv, stinkende rig elite i den vestlige verden. Med deres vedhæng rundt omkring. Og så vil jeg bare sige, at det er ikke anderledes, end det var i tidligere imperier. Altså hvis man så på det britiske imperium, så var det jo ikke sådan, at alle blev rige af det. Det var en meget lille del i det britiske imperium. Den allerøverste del af befolkningen, de sad og blev rige på det her, men alle andre blev fattigere på det. Og vi har et kommentar fra en seer fra Sverige. Det, som driver udvikling i Ukraine just nu, handler meget om, at World Economic Forum's idéer om One World Order, da man via USA forsøger at drive frem en militær konflikt med Rusland. Har du noget at sige? Jo, altså men det er jo, og det er jo igen, den der One World Order, det er jo den, vi har haft. Det er den, vi lever i. Altså når man snakker om the rules-based international order, den regelbaserede verden, så er det Davos. Så er det World Economic Forum. Så er det
dem, der ligesom fortæller, hvordan det skal være, og så må alle bare rette ind. Inklusiv, at man for eksempel sagde, nu skal vi af med fossile brændstoffer, nu skal vi forbyde kul, nu skal vi gøre det umuligt, så at sige, altså alt skal være grøn omstilling. Og det lyder måske, nå ja, så her i Danmark betaler vi lidt mere på elektriciteten. Men for en stor del af verden betyder det, at de slet ikke kan få elektricitet. Fordi det havde man ikke råd til, hvis man ikke kan bygge kulkraftværker, for eksempel. Så det er rigtigt, men det er den verdensorden, som er i sammenbrud netop nu. Så det transatlantiske finansielle system er den verdensorden. Det er jo dem, der var topperne i det system, som har mødtes i Davos for at diskutere, hvad der skal være. Og det er alt det, som kollapser netop. Og det gør jo så, at der er utrolig mange åbninger, fordi på den ene side har vi størstedelen af verden, som vender det her ryggen, og som siger, at vi vil noget andet, og som nu har et meget økonomisk potent og politisk potent Kina, i samarbejde med et Rusland, som jo også er, kan vi jo se, lidt militært potent, men også politisk potent samarbejde. Stadig flere lande, der samles omkring det. Men det, der så også kan komme til meget hurtigt, det er jo så, at folk i den vestlige verden, selv folk i institutionelle positioner, selv folk, der er en del af oligarkiet nominelt set, jo kan sige, jamen nu ryger det hele, det er ikke alt, der overlever. Det er ikke alle, der overlever. Der er en masse familier, der vil gå bankerot på det her. Jeg skal i hvert fald sørge for, at jeg er en af dem, der overlever. Min familie skal klare sig igen. Så der vil komme, altså igen, det er jo let nok at være enige, når det er andre, der betaler regningen. Det er let nok for USA at sige, jamen Europa, ja, vi skal bare holde op med at købe russisk gas. Men der kommer, nu er vi derhen, hvor det her kommer til, er så brutalt, så dramatisk, at selv inde i eliten, selv i alle dem, som sidder med i World Economic Forum, så vil der være folk, der nu siger, jamen vi taber på det her, så jeg skal finde mig en plads. Altså vendekåber har der altid været mange af i den type kredse. Og det er det, der bliver, der igen gør, at det her kan gå rigtig, rigtig hurtigt. Altså nu for eksempel har jeg snakket om, Scott Ritter snakker om, at hans vurdering er, at det man har gang i netop nu, altså det nederlag, man er i gang med at få effektueret i Ukraine, fordi NATO har spillet den rolle, NATO har spillet, så vil det ikke bare føre til et nederlag for NATO, men sandsynligvis NATOs opløsning. Fordi hvordan skal man holde sammen på det bagefter? Altså, man skal huske på, vi havde jo også lige den vestlige verden samlede militære styrker, var jo også i krig mod Taliban i Afghanistan, og det kunne man heller ikke klare. Og så bruger man alle sine ressourcer her på at støtte Ukraine, og hvis man så også lider et nederlag der, jamen, hvad er der så efterhånden tilbage? Så, altså igen, det er helt nye tider, vi er på vej ind i. Altså, der vil være helt andre brudflader også. Vi ser det jo, og det er måske ikke så mærkeligt, ude rundt omkring i verden, at alle disse meget, meget store folkerige nationer begynder at samles om de her idéer, som i virkeligheden er i deres interesse, at den traditionelle korrupte elite, man har, som Vesten har groomet og taget sig af og plejet for at kunne styre tingene, at det åbenbart ikke længere kan styre, kontrollere tingene mere. Det, vi kommer også til at se, er jeg sikker på, brud i internt i den vestlige verden, fordi der er en så, det vi har gang i netop nu fra Vestens side, er så ufattelig meget imod vores allesammens interesse. Hvis man tænker det igen, hvis man ikke bare går med de billige slogans, så der vil komme brud, som gør, at der er ikke sådan en fantastisk verdensmagt, som er højt svævet over vandene og kommer til at styre det hele i al fremtid. Alt er muligt netop nu, og selv fra den anden side, selv blandt fra oligarkiets rækker, er jeg sikker på, at vi vil se folk desertere og ud fra perronen, if you can't beat them, join them, sørge for at få sig en plads på den anden side.
Nogle andre spørgsmål og kommentarer? Ja, Preben? Ja, hej. Jeg vil da bare sige til det, at i forhold til den her sådan, dagsorden, hvor besynderligt, at det kan forekomme, at selv sådan en levemand, som Boris Johnson, han foreslår, at om man dog ikke skulle prøve at kigge på og lade være med at lave bioetanol af fødevarer, majs og hvede og andre spiselige emner. Og det er faktisk andrager, jeg tror det var tæt på, hvad næsten 2 milliarder mennesker kan konsumere om året, som man omdanner til brændstof. Så jeg synes jo et eller andet sted også, det udstiller den grønne dagsorden og den skærende kontrast, der er i forhold til alle de mennesker, som mangler fødevarer. Men ellers så vil jeg også gerne kommentere ud med Scott Ritter og hvem det er, der sådan ligesom har teten på, hvad det er, der sker på det større plan. Der synes jeg også, at man, jeg så den anden dag, Ray McGovern, han havde anbefalet John Mearsheimer, mener han hedder Mearsheimer, som er professor, og som meget systematisk gennemgår hele forløbet, hvor det er sådan, at altså i krigen, optakten omkring Ukraine, og hvor han er meget grundig, og hvor han faktisk, synes jeg nok, nærmest spider, hvad det er, NATO har gang i, fordi han tager udgangspunkt i et møde, der var tilbage i 2006, og hvor NATO har kørt en linje, som egentlig bare har ventet på på en konfrontation, som så kommer nu. Så ud i også, hvordan at man har uddannet soldater i Ukraine i årevis, så synes jeg faktisk også, at han fortjener noget mere omtale, og det kunne være rart, hvis man kunne ligesom forestille sig, at flere af de kræfter kunne gå sammen, så den platform, den kunne blive større, men det var da bare, hvad jeg lige havde af tanker omkring tingene. Ja. Altså, jeg er bare også, altså Danmark har jo officielt, jeg har set danske soldater sagt, fra 2015 trænede de soldater i Ukraine, ikke? Mm. Så man har ligesom været i gang hele tiden, og de sagde jo, jamen det er jo fantastisk, for de her ukrainske soldater, de var meget nationalistiske. Ja, ja, det skal nok være rigtigt. Jeg vil bare sige med hensyn til Boris Johnson, altså han er jo, og det er jo igen gældende for mange vestlige ledere netop. Altså han er, altså nogen vil sige, han er dead man walking. Altså hans enorme inkompetence på, altså den mand er jo ligesom kapabel at være inkompetent på så mange forskellige planer på én gang. At det begynder jo efterhånden at slå igen. Og han står på den ene side, så står han jo og plæderer for i NATO, at vi skal øge NATO-budgetterne, alle skal bruge flere penge. Når han så er hjemme på de britiske øer, så siger han, at vi skal bruge færre penge på forsvaret, fordi man mangler pengene. Jamen, altså igen, man siger en ting ud af den ene side af munden, noget andet ud af bagdelen, og febrilsk forsøger han ligesom at finde en grimasse, der kan passe, dans, gå den her, være en linedanser, som på en eller anden måde kan overleve. Det er der jo mange andre, der gør. Altså, det er jo ikke sådan, at Biden står som en ufattelig stærk præsident. Han er nok den svageste præsident, man svagere end Donald Trump var, faktisk. Han sidder med et utroligt tyndt mandat i senatet til at kunne få ting igennem, og kan ikke længere få ting igennem overhovedet. Og nu er der snart midtvejsvalg. Og det samme, hvis man går rundt i den vestlige verden, at denne her, altså det er jo et problem, når man har et defekt paradigme, når det, der er de officielle værdier, den officielle politik, er ødelæggende selvmorderisk. Simpelthen æder boet op indenfra.
så bliver det jo dårligere og dårligere. Men når man så ikke er villig til at tage konsekvenserne, altså en ting er at begå fejl, det kan jo ske for os alle sammen. Men når man så begår fejl, så må man være i stand til at erkende sin fejl og skifte kurs. Og det har man simpelthen ikke været villig til i den vestlige verden. I 2007-2008 skulle man tro, der havde man skriften på væggen. Og så hyrede man et malerfirma til at male det over og sige, vi ser ikke noget, og så kørte man videre på det samme, og for eliten selvfølgelig kørte videre på første klasse. Så der, det her kommer jo ikke til at fortsætte, det er klart. Det, der så er vores opgave, som jeg ser det, det er at sørge for, at den implosion, eksplosion, alt efter hvad man snakker om, også i den vestlige verden, fordi dem om nogen, hvis formuer bliver fjernet på det her, det er faktisk folk i den vestlige verden, der hvis værdier går op i røg, som en del af den her finansielle nedsmeltning, så må vi så sørge for, at det, der kommer ud af det, ikke bare bliver, at så sætter vi hele verden i brand, après moi le deluge, eller sådan et eller andet, men at det bliver, nej, nu skal vi faktisk have et paradigmeskift. Og det, der gør, at jeg mener, at man godt kan være optimistisk på det, det er, at selvom man kan sige, at man ikke har været villig til at lytte til det heller her i Danmark, så er det jo ikke sådan, at der ikke er nogen, som ligesom har arbejdet med de her ting, som ikke kender til vores idéer. Minimum har man set nogle valgplakater, der hænger rundt omkring. Man er godt med Glass-Steagall, med Nyt Bretton Woods, med Nye Silkevej med alle. Et eller andet sted findes de her ting, med en Kattegat-bro, med det findes der. Altså det er ikke sådan, at det, der skal gøres nu, er noget utænkeligt. Det er i en vis grad tænkeligt, fordi vi har sat det på dagsordenen. Det har bare været ude i den kategori, hvor man i institutioner, så har man sagt, det der, det kunne måske være meget smart, men det kommer ikke til at ske, det er ikke politisk salgbart, så vi gider ikke engang beskæftige os med. Nu er vi på vej derhen i raketfart, hvor at lige pludselig, så alt det, der plejede at fungere, fungerer simpelthen bare ikke. Der er ikke nogen løs standardløsninger, man kan ty til. Der er ikke noget, hvor tingene fungerer. Og det her kommer vi til at se på mange, mange, mange forskellige områder. Og under de omstændigheder, så er det, at man måske kan begynde at gribe efter det berømte halmstrå. Så begynder man ligesom, og så er man desperat. Så tager man, hvad man kan få, også selv, hvis det er noget, der kommer fra Schiller-instituttet. Hvis det er noget, som Lyndon LaRouche står bag, eller hvad det måtte være, så er man villig til at måske lytte til det, fordi ikke fordi det var det, man havde lyst til. Men altså igen, hvis man er på vej til at gå under, så må man jo gribe fat i det, man kan. Vi har nogle kommentarer fra vores seer fra Sverige. Der er to forskellige kommentarer her. Den ene er, at dollaren er ved at forlade sin betydning som verdens reservevaluta. Og hvis du kan se noget om, hvad det indebærer. Og også han siger, at det er en forsøg fra eliten med forskellige, jeg vil sige, både påstået og aktuelt trusler om at overføre velfærd fra middelklassen til den politiske elite og holde folk i at intimidere folk fra at være aktiv. Men så siger han, at i bund og grund er det en malthusianske idé om, at eliten mener, at de har retten til at tænke for andre. Så har du nogle kommentarer? Altså ja, med hensyn til dollaren, altså allerede inden de sidste, det alt hvad vi ser lige nu, har det været sådan, at USA jo i rigtig lang tid har
finansieret et enormt overforbrug bare gennem at trykke flere dollar, fordi alle gerne ville have dollar. Og det er jo i sig selv ikke super sundt, kan man sige. Og som har gjort også i takt med, at USA har misbrugt den rolle, den position, man har haft, så at sige, til alle mulige andre dagsordner, har jo gjort, at mange har sagt, ja, nationer har sagt, måske skal vi reducere, hvad vi har stående der. Oven i det er der så kommet det, hvad der er endnu værre for dollaren. Det er, at man har ligesom, hvad er det udtrykt? Altså man har politiseret og militariseret dollar. Altså igen, det mest vanvittige eksempel på det, er det faktum, at man sagde, at 300 milliarder dollar, som Rusland har stående i udenlandske, i vestlige banker, det bliver fastfrosset. Fordi USA dikterer, at alt sådan noget, det gør man bare, og hvis noget står i dollar, så har USA lov til at bestemme, hvad der sker eller ikke sker med det. Og jeg sagde det allerede samme dag, som det blev annonceret, så sagde jeg, at det her er slut på enden, som for dollaren som reservevaluta, og for USA som flugtkapitalmarked, kan man sige. Af den årsag, at i dag, indtil nu har det været sådan, at hvis du sad i et eller andet land, et eller andet sted i verden, og lykkedes med at samle en masse penge sammen, som måske ikke alle sammen var lige hederligt tjent, så kunne du sende dem til USA, og så kunne du være sikker på, at den dag, du blev smidt ud, så havde du stadigvæk dine penge og din formue. Det kan du ikke i dag. Hvis du har pengene stående i USA, er de nul og niks værd. Hvis USA ikke kan lide dig lige pludselig, jamen så tager man bare dine penge. Og det har konsekvenser. Fordi det gør jo, at så kan du ikke længere bruge USA som et neutralt sted, kan man sige. Oven i det har der jo igennem lang tid været problemer, fordi at USA også på andre måder politiserede det. Så siger USA, nu laver vi sanktioner mod Iran. Og alle lande, der handler med Iran på en eller anden måde, de bliver simpelthen holdt uden for dollarsystemet. Eller vi så det samme i forbindelse med Nord Stream 2. Så sagde man fra amerikansk side, at alle, der hjælper med at færdiggøre Nord Stream 2, jamen de vil blive mødt af amerikanske sanktioner. Inklusive. Og det gør jo så, at nu er vi så lige pludselig det et sted, at det, der engang var en fantastisk god idé, nemlig at have penge stående i dollar, fordi du så er sikker på, at ligegyldigt hvad der sker op- og nedture, kup og alt muligt andet, så har du stadigvæk dine penge. Nu er det ligesom vendt på hovedet. Nu har du ikke nogen garanti for, at det, der står i dollar, du nogensinde kan komme til at bruge det. Altså selv, hvis du sidder i Rusland med en masse dollar, du kan ikke bruge pengene. Og det gør, at man ligesom har, og det er vanvittigt, at man har gjort det. Altså man er virkelig gået all in i forbindelse med det her, med Ukrainekrig. Man har simpelthen sat alt på et bræt og sagt, vi satser hele butikken på, at vi kan knække Rusland med det her. Og når Rusland så ikke er knækket, så taber man altså også hele sin ophobede samling af chips på bordet. Det er sådan set, hvad der foregår. Samtidig med det her, så er det så også sådan, at allerede inden de her ting, så var man jo i gang rundt omkring og sige, jamen, hvorfor handler vi egentlig olie og gas i dollar? Hvorfor, når to lande, når Rusland og Kina handler med hinanden, hvorfor foregår det i dollar? Det er da egentlig en dårlig idé. Og nu er der sat turbo på. Nu er alle klar over, at alle handler, man har lande imellem, de skal ud af dollar, også ud af euro. For ellers så kan enten ECB eller den amerikanske centralbank begynde at blande sig i, hvad man gør. Så vi kommer til at se, altså når vi snakker om et nyt Bretton Woods-system, så er det noget, som kommer til at blive etableret. Det er allerede i gang. Altså, man er i gang, altså, og der er jo så forskellige ting, midlet, altså, man er i gang med at gøre renminbien, altså den kinesiske valuta, man er i gang med forskellige ting for at gøre den mere som en international reservevaluta, fordi efter så mange køber og sælger så meget i forbindelse med Kina, så er det jo en stor fordel.
Men igen, det vi snakker om med et nyt Bretton Woods-system, altså, det er i gang. Altså, det kommer til at ske. Det kommer til at være Rusland, Kina, en lang række asiatiske lande, en lang række sydamerikanske lande. Så kommer afrikanske lande til at ville have interesse i at gå med i det her. Og hvis man kan holde amerikanerne og europæerne udenfor, i form af ikke at bruge dollar, ikke bruge euro, så har man vundet rigtig, rigtig meget. Både i form af, at så kan de ikke sabotere tingene. Det næste skridt, der så kan komme, det er i takt med, at dollaren og også euroen mister sin rolle på den måde internationalt. Fordi at det er politiseret pludselig. Jamen, så gør det jo også, at hvis det for alvor kommer i gang, jamen så kommer vi til at stå i en situation, hvor man fra amerikansk side, fra europæisk side, begynder at kigge sig om og sige, jamen hvis vi vil være noget som helst her i verden, hvis vi vil have bare en lille del af kagen, så er vi tvunget til at lægge den gamle identitet, vi har på hylden, og gå ind og gøre mere af det, som Kina gør, i form af investeringer i infrastruktur, havne, minedrift, elektricitet, alle de her forskellige ting. Og så kan det jo blive rigtig, rigtig spændende. Det andet spørgsmål. Det var om malthusianisme, hvordan eliten, malthusianske idéer, og hvordan de forsøger at... Det er jo virkelig, virkelig, jeg ved ikke, om man skal grine eller græde, når man hører, at man i Tyskland og i EU begynder at angribe Rusland for at skabe en global fødevarekrise. Altså, hallo, siden hvornår beskæftiger EU sig med at forhindre det? Altså, man har gjort alt, hvad man kan for at fjerne landbrugsjord, man gør alt, hvad man kan for at sænke produktionen af fødevarer rundt omkring i verden, kræve grøn omstilling osv. Man siger jo, jamen, vi giver våben til Ukraine, fordi så støtter vi jo ligesom fred og frihed, og det passer ikke. Altså, krigen i Ukraine ville være sluttet for lang tid siden, hvis ikke det var fordi, at USA og det allierede i Europa havde støttet Ukraine militært. Så det passer ikke, at man vil have fred og udvikling. Det passer ikke, at man bekymrer sig om at forhindre sult i den tredje verden. Tværtimod, den økonomiske politik, man har ført over for en stor del af verden, den er malthusian. Den er i sin grundlag, at de der mennesker, de kan bare dø. Og se på et sted som for eksempel som Afghanistan. Ikke? Så hvad har man gjort siden USA trak tropperne ud i Afghanistan? Hvad har man så sagt? Jamen, der har vi så en befolkning på 50 millioner. Hvordan hjælper vi dem? De har ingenting. Hvad har man gjort? Og svaret er ingenting. Man er totalt ligeglad med, at der dør 500.000 børn i Afghanistan om vinteren på grund af sult. Ligeglad. Man snakker ikke engang om det. Man gider ikke engang skrive det om det i aviser. Så det er rigtigt, at fundamentet i det vestlige system, som det fungerer lige nu, er malthusiansk. Det er, som det var i den britiske elite, som blev så sat på formel af folk som Thomas Malthus. Det er, jamen, de fattige mennesker, hvis man forsøger at gøre noget godt for dem, så får de bare endnu flere børn, og så bliver der endnu flere af dem. Så det bedste, man kan gøre ved fattige mennesker, det er at sørge for, at de dør hurtigst muligt. Det var den britiske officielle politik. Det er også den politik, man førte for eksempel i sit imperium, altså Indien. Der er jo mange historier om, hvordan man simpelthen iscenesatte hungersnød i Indien, fordi så synes man, så kunne der jo dø nogle indre, og så var der lidt færre af dem. Det var en god ting, ikke en dårlig ting. Det er det samme underliggende politik, vi har set fra den vestlige verden. Altså man kan jo selvfølgelig ikke gå ud og sige det officielt, men de facto det, man har lavet, har trukket i den retning. Bengt, vil du gerne sige noget? Ja, jo. Det er väldigt intressant att lyssna på det här. Alltså jag har studerat det här i många, många år. Jag är väldigt intresserad av både politik och historia. Och jag är ju själv småföretagare och jobbar med internationella exportprodukter som jag skickar över hela världen faktiskt. Som patent, som innovatör och så vidare. Så att
vi har ju liksom den långa vägen sett hur egentligen mycket tomma ord det är, va. Och min uppfattning nu, alltså det som sker i Sverige nu, det är fullständigt fruktansvärt. Alltså vi är oerhört upprörda, många människor, för att det är en förstörelse av svensk ekonomi som är helt monumental, alltså. Med det man inte bygger världen eller någonting, utan man befäster liksom en ordning som innebär att den politiska eliten, som är lika med socialdemokratin här, va, ska kunna behålla sin makt, som nu kohandlar med stort sett alla partier i riksdagen, va. Och det man förbereder egentligen över hela västvärlden, det är en stor ekonomisk kollaps. Och det är det här med inflation, och det har man ju alltså pratat med flera år, och nu ser vi ju faktiskt effekten av det här, va. Jag har bland annat rest väldigt mycket i Ryssland och har faktiskt haft att göra en del med Gazprom Bank och så vidare, så att jag kan ju se liksom hur illasinnat det här är, va. Men vanligt folk kan inte förstå det här, utan min uppfattning är att man försöker framkalla en ekonomisk kollaps i USA, EU och The Five Eyes-länderna. Jag har en kund på Nya Zeeland som jag överhuvudtaget inte kan åka till idag, därför att vi får inte komma in där på grund av här vaccinationskrav och så vidare, va. Och med den politik som man för nu så kommer ju liksom till slut dollarn att kollapsa, och då är det min uppfattning att kan man samtidigt skapa ett krig för att roffa åt sig tillgångar i Ryssland, som ju är rik på råvaror, och Kina som står för världens verkstad, va. Vi har väntat i 6 månader för att få lite elektroniska komponenter levererade från Kina, så illa är det alltså. Då har man ju en möjlighet här att liksom återskapa en ny, så att säga, dollarsituation då, på bekostnad av alla människor som har deras besparingar, va. Vi har 350 000 fattigpensionärer i Sverige, va. Folk, 35 000 sover under broarna, va. Det är helt otroligt alltså. De som har jobbat på Konsum eller har såna här låginkomsttagare hela sitt liv, de höjer då bensinpriset. Vi betalar 27 kronor liter för att tanka bilen, va. De har ingenstans att åka, va. Det är fruktansvärt, men det sker ju då liksom utan att någon har möjlighet att kommentera det hela. Det enda som försöker då, det är ju då nationalist, jag säger den meningen att man vill, jag kallar mig själv frihetlig konservativ. Jag upprörs oerhört mycket när vi så att säga som bygger världen inte kan använda dem, därför att vi påstås vara det ena eller det andra. Och det här är bara ett sätt att kontrollera folk, va. Hålla folk i schakt, va. Vi betalar 9 miljarder per år i skatteintäkter till alltså SVT, våra statstelevision, va. Och varje dag, va, så får man ju höra, alltså det är plain lies, alltså rena lögner, va. Och det vet man om man är intresserad av att läsa även alternativmedia, va. Jag håller på med detta dagligen, hela dagarna, och gör gräver efter sanningen, va. Men det är för vanligt folk kan ju inte förstå det här, alltså. Så vi är utsatt för detsamma, alltså åsiktsförtryck och behandling av folks tankar som Goebbels hade under andra världskriget, va, där man lurade liksom hela tyska folket, va. Och det är också ganska talande när under Nürnberg-rättegångarna så frågade ju då åklagarna där, Göring, hur man kunde liksom få hela tyska folket med på detta. Då säger han så här, och då hade Göring 160 IQ, de har testat dem, att det var väldigt enkelt, det var bara att skrämma folk. Och det är vad det handlar om, alltså. Ja, och det är det alltså. Nu är det ju så Ryssland man bruger. Före det så var det hela klimakatastrofen, Jorden går under, Greta Thunberg. Ja, det, alltså hovedet under armen. Og det igen, og hvor man helt, altså hvis man kan spørge, og problemet er, at vi har at gøre, for eksempel, hvis du tager politikerne, som jo nominelt set træffer beslutningerne, jamen de aner intet om noget som helst. Altså de har ingen naturvidenskabelig baggrund, de forstår sig ikke på fysik, de forstår sig ikke, altså klima, hvor mange af dem har i det hele taget undersøgt, hvordan hele jordens klima fungerer, interaktionen mellem solen og jordens klima og alt det her. Så det de gør, det er, at de får ligesom, man stikker ud, nu er det vi alle sammen skal tænke på, det er CO2. Og så skal alle konkurrere om at gøre alt muligt på det. Totalt hjerneblæst, men det er ligegyldigt, fordi jo mere det ser ud som om, at du kæmper for det, jo mere populær bliver du i systemet, i medierne og i det hele. Ja, præcis. Og jeg mener, jeg har jo læst. Og du har ret i, det er frygt.
Og det er også derfor, at Roosevelt som en del af at forsøge at afhjernevaske. Befolkningen sagde, we have nothing to fear but fear itself. Fordi han var godt klar over, at det netop er, når man får folk i en tilstand af angst. Jag kan ju berätta då att vi har tagit fram en teknologi. Jag har läst geovetenskap bland annat. Under bronsåldern så hade vi 3 grader högre temperatur i Sverige. Det vet man ju då genom pollenanalys och så vidare. Så att det är ju klart att man ska inte bortse från att det finns antropocen påverkan. Men det är ju en sak. Men det handlar ju precis som att säga om att skrämma människor. Va? Och jag menar, hur fungerar det i våran riksdag? Va? Ja, så du kommer ju inte fram som politiker om du inte så att säga, väljer att följa då toppskiktet. Va? Jag har en arbetskamrat från Sundsvall i mellersta Sverige. Och han har några grannar där som är med i borgerligt parti och ungdomar. Då frågade han en gång, varför vill ni in i riksdagen? Jo, därför att om vi kan sitta i 3 mandatperioder så har vi pension resten av vårt liv. Alltså, du vet att när man hör sånt, man tror inte det är sant, men det inser man ju. Va? Och jag menar, jag är pilot också, fritidspilot och segelflygare. Och då måste jag ju varje år på grund av min ålder gå till en flygläkare och få godkänt att jag kan flyga nästa år. Och vi är ju väldigt frispråkiga mot varandra, så vi pratar ju väldigt mycket då. Och han berättade ju det att om han skulle gå ut och ha de offentliga åsikterna som vi pratar om här, då skulle han förlora jobbet alltså. Ja. Så illa är det i hela västvärlden, och detta är en djup korruption, va. Och när det gäller Ryssland, va, så har man ju liksom i huvud taget inte ens... Man har inte påtalat det faktum att det har pågått ett krig i 8 år där det förmodligen är Azov-bataljonen då har mördat 14 000 människor. Alltså gå in och titta på Patrick Lancasters reportage där nere. Nu kan ju det i och för sig också vara möjligen påverkat av rysk propaganda, men det är ju helt klart alltså att den vanliga ryska befolkningen där nere, de har ingenting att säga till om. Och det är klart att om man då håller på och så att säga, skjuter på folk i egenskap att splittra det hela, så till slut så får man en våldssituation, och då är det ju, så att säga, jag försvarar inte kriget där nere, men man måste ju förstå att det får konsekvenser när man håller på så. Jag är ändå, alltså, vi har ju ett hemvärn i Sverige, så jag är militärt enrollerad liksom vid sidan om mitt arbete, va? Så jag vet ju mer än så att säga vanliga svensken, va. Men folk förstår inte ens det i militären, hur det egentligen sker, vad som sker där nere. Alltså. Och problemet är att folk håller upp med att fråga. De ställer inte spörsmål. Nej, de vågar inte. Det är obekvämt. Ja, de vågar inte. Hvis du ställer spörsmålen, så kommer du ut för det goda sällskap, så blir du frosset ut, och det önskar man inte. Nej, det är exakt så är det. Øjeblik, Bengt, ge Tom en mulighet för ett svar. Nej, men det var bare, og det er sådan, og så kan du jo så, altså hvad er det, man kalder det der leadership by fear? Præcis. og det er præcis, hvad man kører. Jamen det er, og det er den vestlige verden, og det er, at og hvis du er Tjekkiets præsident, og du lægger dig ud med det her, jamen så bliver du banket på plads på et eller andet tidspunkt. Hvis du er Tyskland kansler Scholz, ikke? Så kommer han ud og siger, vi kan ikke bare lave de her sanktioner, det vil jo ramme Tyskland hårdt, og det her med at give våben til Ukraine, det kunne jo godt se lidt skidt ud. Men når det kommer til stykket, så bliver de banket på plads, og så lige pludselig så er de heltene, og så selvfølgelig halvt år senere eller et år senere, så ligger det hele i ruiner på grund af de katastrofale beslutninger, man har truffet. Men det er jo ikke deres problem, fordi det gjorde de jo sammen med alle de andre. Så derfor, men lige nu, så tror jeg, det vigtige er, at så man kan godt blive frustreret over det her, og der er god grund til det. Men man skal så også se på, at vi lige nu har en fabelagtig mulighed, fordi at det virker lidt, måske lidt meget at snakke om det her som flanker. Men når vi for mange år siden, når Helga Sepler Rus tog til Kina, og begyndte at snakke om en ny silkevej og alle de her ting for mange for årtier siden efterhånden, så var det en flanke, så var det ligesom en måde at få nogle nye elementer i spil. Det samme, når LaRouche var på besøg over i Dumaen i Moskva, inviteret af Sergej Glasiev og diskuterede et nyt finanssystem. Jamen alle de her ting, som vi har plantet gennem tiderne, gør, at der faktisk er noget at rute med. Fordi
Ikke fordi, at, altså igen, det er ikke sådan, at vi nu har en krise i USA og i Europa, fordi der sidder sådan nogle folk, der gerne vil skabe krisen. Nej, den krise kommer som et resultat af en inkompetent politik over mange år. Så kan man nogle gange skyde krisen lidt i den ene eller den anden retning, alt efter hvordan man håndterer det. Men jo, til så, sidst, så kommer konsekvensen. Jag skulle vilja säga så att det, så är det, va? Men sen finns det då naturligtvis en inre kärna som begriper lite mer. Men hvis du har en verksamhet och du konsekvent lever med att investera i ditt produktionsapparat, så på ett eller annat tidspunkt bryter det produktionsapparat samman. Sådan är det. Och så kan man skyde lite på det, måske hvis man är dyktig, men det kommer till att ske. Och det vi ser lige nu i den västliga världen, det är en nedsmeltning af vores økonomier som en konsekvent er ikke bare forkerte beslutninger, der er truffet, men en forkert måde at tænke på, som gør, at ligegyldigt hvilke beslutninger man træffer, vil man altid træffe de forkerte. Og det er et paradigmeskift. Så det er et forkert paradigme. Og det er det, som skal skiftes. Men der er det så bare sådan, og det er derfor, det er vigtigt lige at holde fast i det her med BRICS-mødet for eksempel. Vi snakker ikke om en eller anden lille land derude i verden, som mener noget andet. Vi snakker om størstedelen af jordens befolkning, som netop nu er i gang med at bevæge sig i en helt anden, meget konstruktiv, meget velfokuseret retning. Så vi har noget at gøre med. Og hvis det er sådan, at vi ikke kan ændre kursen i vores del af verden, og man undgår en atomkrig, jamen så kommer fremtiden og tilhører Kina og Rusland og andre, der tænker på den måde. Sådan er det. Og så kommer entreprenører som du og rejser til Rusland og Kina, fordi det er ikke til at lave noget fornuftigt her. Jeg kan bare nævne det som eksempel. Vi holder på med et logistiksystem for skogsindustrien. Jeg har et opdrag nu fra den nyzeeländska timmerindustrien. Det har taget 20 år. Under den tiden så har EU lagt ungefär 350 miljoner kronor i forskningspengar som alltid går till de egna, va? Men som aldrig löser någonting, va? De vill inte ha starka mindre företag som kan växa upp, utan de vill ha de här stora företagen där man med tjänstemän kommer in och så lägger man sin våta filt på alltihopa. Och ska man titta på Twitter och de här stora företagen i USA, det är ju socialister som sitter där, fast de har blivit liberaler, va? Det är ju också, alltså det är ju vad EU är. EU är en kämpe, alltså på den måde, det får EU köper folks, køber nationer til at gå med. Man siger, hvis I går med, så får I en masse penge. Det vil de gerne have. Så går de med. Når de så først er gået med, så er der jo så en masse penge, som hele tiden bliver smidt ud. Og hvis du er en del af systemet, hvis du er på god fod med de rigtige, så kan du være med til at bestemme, hvor de penge bliver smidt hen. Der måske man komme ihåg en sak også, når det gælder dollar og rysk valuta och så vidare. Alltså den västliga valutan, dollarn, den byggs, alltså vad är ett värde i dollarn så länge du kan upprätthålla en skuldsituation, va? Det finns ingen guldmyntfot eller någonting som reglerar dollarns värde, utan det är den totala skuldbilden som omsätter pengar, va? Yes. Och det är ju väldigt effektivt och bra i många stycken, men när det blir så att säga överspekulerat, då är ju risken jättestor att hela systemet faller omkull. Men har du en råvarubaserad industri som till exempel den ryska, va, som ju nu bygger upp ett stort guldstöd, va? Då har du ju en helt annan trygghet i valutan. Det är ju, den är ju å andra sidan mer trögrörlig och så vidare. Men de här grejerna, de här två olika skillnaderna hur man skapar och bibehåller monetära värden, va, det leder ju då till att så att säga, dunkla politiska krafter som blir goda liberaler plötsligt kan vara marxister. Då. Alltså, vi har en arbetsmarknadsminister som sitter som hög, vad heter hon, EU-kommissionär. Hon är marxist alltså. Men Bengt, jeg tror Barroso, han er maoist, va? Ja. Det er klart, altså. Men Bengt, jeg vil foreslå, altså også på det her med økonomien. Jeg ved ikke, om du så vores konference der, som vi havde for, hvad bliver det nu, 2 uger siden? Nej, jeg har ganske nylig hittet Schiller-institut. Det er fordi, der havde vi en række økonomiske paneler, som netop går igennem mange, mange spændende ting. Men igen, også forsøger ligesom at se på det, forsøger at se, hvordan kommer vi ud af det her, fordi altså, du ved godt, der er det her med, at folk de ser
politikerne, og så står de, og så knytter de næven i lommen, og så siger de som far, når de bliver... Men det forandrer ikke verden. Altså bare nej, fordi man er sur og frustreret. Så derfor gælder det om, hvordan kan vi, så at sige, skifte det her. Og det er derfor, vi siger, den her nye Bretton Woods-appel, det er derfor, vi siger, at vi skal simpelthen blive tvunget til at tage den chance, der er nu, og sige, jamen okay, nu skifter vi rammerne for systemet. Fordi hvis men tror du, at det finns det förutsättningar för det i den politiska världsordningen att skapa ett nytt Bretton Woods-system? Det är i gång. Alltså man kommer till, alltså efter att man smed Rusland ut av SWIFT-systemet, så är det ju klart att det ska vara ett alternativ, fordi Rusland ska vara en del av världsekonomin och världen har brug för att handla med Rusland. De kommer ju fortsatt till att köpa olja, gas och råstoffer och korn och allting från Rusland. Så Rusland och Kina är allerede i gång med att lave ett nytt internationellt betalning. Men det är det via BRICS då, alltså BRICS-systemet. Det både är Rusland, Kina är kärnan i. Och BRICS är det alltid det här med vad med Indien, men sannolikt ja. Alltså BRICS är liksom blivit ett nytt samlingspunkt och det är en riktigt stor fördel i att Indien självklart också, det är ju trots allt riktigt många människor, men också det här som du har i BRICS, Brasilien, nu vill Argentina går också med, Sydafrika. Det är, och så är som sagt, var det så kommer till att vara en premiss, det här kommer inte att vara baserat på dollar, det här kommer inte att vara baserat på euro, fordi konklusionen från Rusland är ju, alltså Rusland har hela tiden haft den här, speciellt Putin, har igen många år haft den här hållning, att USA försöker med en lång række ting, men Europa är något annat, och Europa är en naturlig allierad för Rusland. Alltså han kommer från Sankt Petersburg. Han är europeer. Problemet, grunden till att tingene står, hvor de står netop nu, är att man i Rusland, selv bland hos Putin, har konkluderat, glöm Europa. Europa är en vasalstat till USA:s system lige netop nu. Europa kommer inte till att handla i egen interesse. Man kan inte stole på Europa. Och det har man avskrevet Europa. Och därför säger man, nu lägger vi alla våra ägg i stedet för i den asiatiska kurven. Alltså, och det har ju varit någon som för exempel, vad heter han, Henry Kissinger, som så har kommit ut och meldt och sagt, nej, för Guds skyld, vi ska stoppa krigen i Ukraina inom för 6 uger, för ellers så är det för sent att redde relationerna mellan Europa och Rusland. Och hvis det inte blir reddet, så kommer Rusland till att vara en del av den kinesiska sfären. Men hur ska man, svårigheten också kunna göra det när man har en sån djup korruption som man har i den amerikanska statsapparaten? Alltså. Men så allt, det är alla de här problemen. Men igen, jag vill säga, för vi ska också till att sluta. Ja, det är korruption. Den vestlige elite er så degenereret på så mange plan, at det er helt ubeskriveligt. Men tilbage står så også, at der vil også være nogen, der gerne vil være med i fremtiden, der ikke har lyst til at miste alting. Og det gør, at der er håb, fordi de kommer til at være og skifte side. De kommer til at sige, jamen, vi vil ikke gå ned med Titanic. Så vil vi hellere finde en redningsbåd. Og lige nu har vi den fordel, at der er ikke bare en lille redningsbåd, der er en kæmpe stor redningsbåd, som Kina allerede har sat i søen i form af en anden økonomisk politik, som tilbyder, at dem, der har lyst, kan være med ombord. Så vi kommer til at se, det er jeg sikker på, og det ser vi allerede, at der er dele af den vestlige verden, som siger ja, men... Vi kommer ikke til at skulle tage det opgør med Kina. Det er helt forkert. Vi skal samarbejde med dem. Lige nu så holder de lav profil med Rusland. Men vi kommer til at stå allerede i en situation i løbet af det næste halve år, hvor det bliver klart, at hvis ikke vi skiftlægger politikken om, hvis ikke vi sørger for at åbne Nord Stream 1, åbne Nord Stream 2, få alt den gas, vi kan fra Rusland, så kommer Europa at blive mørklagt. Så kommer en stor del af industrien at lukke ned. Yes. Så det igen, det er jo ikke, når alt går godt, og alle kan fantasere sig til alting, at ting bliver skjort, bliver skiftet.
det er, når man ligesom står og kigger ned i afgrunden, og må erkende, at nu har vi altså gjort alvorligt i nælderne, og nu må vi, ja, nu må vi hurtigt skifte om. Og vi skal bare sørge for, at der er løsninger tilgængelige, at der er idéer om, hvad gør man så? Og det er grunden til, at vi laver også ting som det her nyt Bretton Woods-initiativ. Det er grunden til, at vi har haft den her konference om økonomi, så folk ved, hvad er det så, vi skal gøre? Inden vi slutter af, er der andre, der har nogle spørgsmål eller kommentarer? Preben? Jo, jeg vil bare lige tilføje, at som jeg forstår det, så er situationen med Ukraine, den er eskaleret dengang, at der var en præsident, Janukovitj, han var i Kina for at tale om Bælte- og Vej-initiativet, og så var det jo ligesom, at hele den her revolution kom underløb det jo. Så det har været der, hvor man har været klar over i Ukraine, at nu skulle man så slå til for at sabotere det. Så det virker jo som om, at det faktisk er kineserne, som man har holdt ude dengang, fordi de havde tilbudt nogle store finansieringsprojekter i Ukraine. Og så set over for det, så tænker jeg, at det nok også er værd at kigge på, at hvis man kigger på den nyhedsstrøm, der kommer fra de danske medier, og jeg tror generelt i EU, fra tænketankene og sådan, så er det blevet sådan det sidste halve års tid, eller lidt mere, at nu er det lige pludselig Kina, som også er sådan en, bliver presset op til at være på sådan et fjendeniveau. Så det er jo noget, hvor det er, at det er bare nogle toner, som vi lige pludselig spiller med på her i Europa. Og jeg kunne forestille mig, hvis der var noget, der kunne bare gøre en lille smule i den rigtige retning, så er det måske nogle af de lande, som man adresserede dem på et tidspunkt 16+1. Altså de østeuropæiske lande, som havde temmelig meget samarbejde med Kina, fordi EU ligesom ikke rigtig havde spyttet i kassen anden og dræne dem for intellektuel kapacitet. Men jeg kunne da håbe, det er derfra, at der måske kunne komme en eller anden ændring i EU, at det er fra de østlande, nogen af dem, trods alt. Ellers så synes jeg, det ser lidt svært ud. Nu ved jeg nu, der er det et NATO-møde i dag, og der er jo nok Kina på programmet jo. Så de ser jo nok bare måske det med Ukraine som sådan en form for opvarmning der, og så lige at få sat lidt låg på, fordi i virkeligheden Kina, fordi det er Kina, som økonomisk kan være den her trussel, som de jo snakker om hele tiden, fjendebilledet. Så det er truslen, men det var der bare den kommentar. Og så er det så bare sådan, at alle dem, der sidder og snakker om det, de glemmer så bare lige, at i samme øjeblik, som at du ikke længere har alle disse mærkskibe, der kommer fra Kina med varer, så bryder det hele sammen. Altså der er jo... Altså ja, der er lige nøjagtigt, når det gælder computerchips, så er der måske en lille del af markedet, hvor der er meget, der bliver produceret i Taiwan og andre områder, men hvis du forsøgte bare sådan at sige, alt hvad der har komponenter fra Kina, det skal jeg fjerne fra mit hjem, så vil der jo ikke være særlig meget tilbage. Så det, igen, folk, når folk siger, og det er jo det, at der er folk, som jo i ramme alvor snakker om, at på samme måde, som vi nu skal skære alt, hvad der er russisk, ud af vores aktiviteter, jamen så skal man gøre det samme med Kina. Jamen altså, de har ikke refleksion om, hvad konsekvenserne er. Altså det er jo let nok at sige, men når man så skal gennemleve konsekvenserne, så går det bare helt frygteligt af helvede til. Se den vinter, vi er på vej ind i nu, og så vil man se, at det er, det har konsekvenser, når man ligesom ignorerer den fysiske virkelighed. Mm. Det har det altså. Om jag får lägga en kommentar där, för jag tycker det är rätt intressant. Alltså, det är ju helt klart, alltså, som Tom säger, jag ska lära mig namnen, att om man liksom inte inkluderar verkligheten, då kommer ju EU alltså bryta ihop. Men ibland så får jag ju nästan den känslan av att
Det är det man vill göra. Man vill framkalla en katastrof för att kunna genomföra the great reset. Va? Och när man hör Klaus Schwab, ordförande i World Economic Forum, säga you will own nothing and you will be happy. Va? Då kan man ju inte få det till annat än att det är frågan om en gigantisk maktövertagande som de egentligen vill ha. Va? Det är några teknokratiskt stora företag gör upp med politiken. Det är ju alltså ren fascism. Va? Och sen har resten av mänskligheten i Europa ingenting att göra. Och det största hotet är kanske inte Ryssland, utan det är människorna i Europa, Kanada, USA och så vidare. Man försöker ju på alla tillbudstående medel få beslag på de amerikanska vapnena. Va? Därför att man är ju naturligtvis jätterädd att det ska bli ett inbördeskrig då. Ja, men så Klaus Schwab, jeg synes, at vi skulle gøre ham en tjeneste og sørge for at tage, hvad formue han måtte have og indkomster han har, og så kan vi kanalisere dem hen i en mere konstruktiv retning. Så, jeg vil sige mange tak for i aften. Det var virkelig godt, at vi kunne komme sammen på den her måde. Også både Danmark og Sverige. Og det var også nogle nordmænd, som var inviteret, som ikke kunne være med i aften. Men opgaven er, som Tom har sagt, det er at tage vores opfordring for et nyt Bretton Woods-system, som lige er blevet offentliggjort med de første 100 permanente underskriver. Og få den cirkuleret, for folk til at skrive under, for folk til at se, at de gerne vil i kontakt med os, fordi vi har et alternativ. Vi har forberedt os i 50 år for, hvad vi oplever nu. Og det andet er at få cirkuleret vores konference for halvanden uge siden, to-dages konference, som vi har på vores hjemmeside. Så jeg vil sige mange tak for i aften, og jeg vil bare gerne sige noget til jer inden. Vi slutter, men man bliver hængende på for en annonce. Okay, ja. Undskyld. Og mange tak til Tom. Okay, øjeblik.